Jo alle sammen, velkommen til endnu en video. I dag der bliver det sådan en ultra kort rewards video, og det er altså vores aller sidste mulighed for at pakke Team of the Years. Jeg ved godt, folk tænker, er du skør, de udgik af pakkerne for 5 dage siden. Men det var altså min Rivals Rewards, VL Kval og VL Rewards fra i fredags, som jeg åbnede inden Team of the Year udgik af pakkerne. Så de kommer lige her. Vi prøver noget nyt den her gang, boys. I stedet for sådan at tage, hvad der er bedst, eller hvad der er dårligst først, og så bedst til sidst og sådan noget der, så er det bare rækkefølgen. Den første pakke, det er den, vi tager hver gang. 19 packs, blandt andet vores Rivals Wars. Fik vi lige en pakke mere der, eller hvad? Vi starter lige ud med nogle små shabab-pakker, ikke? Kom nu, mand. Kom nu. Premium guldpakke, 7,5k. Koster sådan en her i butikken, og det er der ikke nogen grund til. Kom nu, mand. Jumbo guldpakke, 3 sjældne spillere, eller kort i hvert fald. Det var desværre ikke nogen spiller. Jeg kan simpelthen ikke overskue at sælge jer lige og non-rush, jeg får her. Nej, det kan jeg ikke. 82 plus stjernespiller guldpakke. Kom nu. Bort. Det kan jo så ikke være Modric, jo. Den er simpelthen untradeable. Ja, jeez. Hvor fanden har jeg fået den fra? Det ved jeg ikke. De er også untradeable, de to her. Kom nu. Walkout. Færdig. 100k pakke, kom nu. Så giv mig dog en blå, altså jeg beder ikke om meget, men Ndidi har mig sgu ikke bedt om. Det må jeg sige. 2 sjældne spillere, det kan satme også være godt. Det var det ikke lige her, desværre. Det var mis. 11 spillere gange 81, kom nu. Forbasket og snasket. Tadic. 5 gange 84, det er nu. Workout. Jeg er bange for ham i foran. Så kom den lige en ekstra pakke der. Og den kommer altså bare med det samme, boys. Kom nu. Van Dijk. Van Dijk, Hakimi, Theo. Jeg troede fandme lige. Så er det bare duplicate Mang Yang, mand. Åh, mand, så fik vi endnu en. Det er tredje gang, vi får Mang Yang, dog. Han er årets Mendy. Walkout igen. Dias, ja, ham kender vi jo. Jeg er fucking træt af at åbne packs og lave SBC'er og alt det der. Altså, jeg er bare træt. Virkelig træt. Og nu har vi 7 pakker tilbage, som jeg helt ærligt ikke tror er særlig gode. Ej, har vi ikke stadig en tradable 50k pakke? Jo, vi har 2 50k og en 100k. Nasty. I just wanna be part of your mega pack. Det var sgu en board, jeg kom til at skip. Hvad kunne det dog være, Chiellini? Vi er ved at være på vej til enden, gutter. 4 timer og 10 minutter endnu en gang, for ikke at pakke nogen timer videre so far. En gang bort det her. Okay, 250k og en 100k pakke. Jeg tror ikke, vi skal regne med det store, men man kunne da håbe. En gang bort i den første. Vi får da bort med tip. Altid med tip. Inform, det var lunt. Så får vi 10k. Let's go. Model også. Nej, Valencia. Nå, boys. Sidste mulighed. Og jeg mener, sidste mulighed. Når vi har åbnet de packs her, så er Team of the Year et overstået kapitel for i år. Så er der ikke flere muligheder. Så er det slut. Og hvad får man for rang 5? Jeg vil sige, jeg har aldrig nogensinde i mit liv fået rang 5 før. Nu skal det prøves. Folk siger, det er i den rang, at man får gode sager. Så det glæder mig til. Hvad får man? En 50k, en 100k og en premium Team of the Week pakke. Og selvfølgelig nogle player picks. Så lad os lige få åbnet dem. Mavididi er spurgt. Svanberg og Lautaro. Allerede gode player picks i forhold til, at det er rang 5, åbenbart. Okay, der er kun to guldspillere i de her player picks. Altså prøv at høre, jeg spiller aldrig til mere end 11 wins i VL igen, hvis jeg får en Team of the Year. Det gør jeg ikke. Så spiller aldrig til mand 11 wins. Okay, så er vi tilbage ved de normale rewards, kan man sige. Bang! Ja. Kom igen. Lad det blive. Okay, så hvad har vi? 52k, en 100k, en 125 og en megapak. Lad os starte med megapak. Vi kan sige lige præcis hvad de vil. De kan sige hvad de vil. Du ser så fans fucking lækker ud. 52k packs. Come on, walk out. See you.
Trent, yes sir. Udmærket. Okay, what? Mild pakke. Katastrofe. Endnu en. 50k pakke. Kom igen. Oj, Kimmich. Wow, vi tjener skejsen jo. 100k pack. Kom nu. Walkout igen, men ingen blå. Lurie. Får der walkout til alle pakkerne. Okay, gutter. Sidste pakke. Vi har nok åbnet omkring 900.000 pakker under Team of the Year. Det her, det bliver den sidste. Så tak for i år, Team of the Year. Og lad os få det overstået. Perfekt. Perfekt. Mason Pound. Og det var altså alt for den her pakkeåbning. Og alt for Team of the Year. For mig, der var det ikke en særlig stor succes. Jeg åbnede næsten 1000 pakker, vil jeg gætte på, til en værdi af over 10 millioner, og jeg endte altså ikke med at få en Team of the Year, desværre. Men nu når videoen var så kort, så vil jeg lige give lidt reklame til mig selv. I kan lige gå ned i beskrivelsen og hoppe over på gamingkanalen. Der er altså virkelig gang i den lige nu, hvor vi både spiller det nye Harry Potter-spil, og selvfølgelig Football Manager. Plus, hvis I har lyst til at se noget gaming-content, så kan I altså bare skrive det i en kommentar til en random video derovre, så vil jeg tage det med videre og se, om det kan lade sig gøre. Så tusind tak, fordi I har set med i den her video, boys. Husk at smide et like, hvis I godt kunne lide den, subscribe til kanalen, hvis I er nye, og ellers så ses vi altså bare i næste video.